Marine, what is that button on your body armor? A peace symbol, sir. Where'd you get it? I don't remember, sir. What is that you've got written on your helmet? Born to kill, sir. You write born to kill on your helmet and you wear a peace button. What's that supposed to be, some kind of sick joke? No, sir. What is it supposed to mean? I don't know, sir. You don't know very much, do you? No, sir. You better get your head and your ass wired together or I will take a giant shit on you. Yes, sir. Now answer my question or you'll be standing tall before the man. I think I was trying to suggest something about the duality of man, sir. The what? The duality of man, the Jungian thing, sir. Whose side are you on, son? Our side, sir. Don't you love your country? Yes, sir. Then how about getting with the program? Why don't you jump on the team and come on in for the big win? Velkommen til 29. episode af I Kassen Talks. Mit navn er David Bjerre, og det her det er showet, hvor vi laver ting, som ikke er deciderede filmanmeldelser. Og som lovet, så er det jo simpelthen Oscar-tid nu. Og nomineringen til den 95. 20. Oscar-uddeling er netop blevet offentliggjort, og ja, dem skal vi simpelthen snakke i gang. Dem skal vi snakke igennem nu, hvad det jeg vil sige. Jeg er en lille smule ukoordineret her, det må man finde sig i dag her. Også i dag. Det er, hvad der sker, når man sådan går lige frisk i studiet, efter at have været helt op at køre over Oscar-nomineringerne. Og der var jo masser af spændende ting at holde øje med, altså hvor mange danskere vil kunne blande sig i årets Oscar-nomineringer. Vi var spændt på, om Tom Cruise fik en Oscar-nominering, og så var vi også spændt på, om de to presenters der, som var Alison Williams og Riz Ahmed, om de blev nødt til at sige højt, at en af de nominerede animerede kortfilm var My Year of Dicks. Det kigger vi på senere. Det skal vi nok vende tilbage til. Der er så meget spændende at snakke om, så der er ikke andet at gøre, end vi går simpelthen bare direkte i kødet på showet og gennemgår de 23 kategorier, nomineringerne i dem, og lige giver de første hurtige reaktioner. Det er planen i dag, og that's it, så here we go. Good evening and welcome to the Arthur Ludlow Memorial Baths, Newport, for this year's finals of the All England Summarized Proust competition. As you may remember, each contestant has to give a brief summary of Proust's à la recherche du temps perdu, once in a swimsuit and once in evening dress. The field has now narrowed to three finalists, and your judges tonight are Alec and Eric Bedser, ex-Surrey cricketers, Stuart Surridge, ex-captain of Surrey, Omar Sharif, Laurie Fishlock, ex-Surrey opening batsman, Peter May, the former Surrey and England captain, and Yehudi Menuhin, the world-famous violinist and the president of the Surrey Cricket Club. Som altid starter vi gennemgangen af de 23 kategorier med kortfilmene. Bare lige ganske hurtigt, fordi vi ikke sætter super meget ind i dem endnu, men en lille smule har vi da kigget på dem. Bedste live-action kortfilm, de nominerede er An Irish Goodbye, Eva Lou, Le Pupil, Night Ride og The Red Suitcase. Og det betyder så, at der har vi allerede nu her det første danske bidrag. Eva Lou, instrueret af Anders Walter og fotograferet af danske Rasmus Heise. Og jeg har ikke set det endnu, fordi det har jeg ikke lige kunne komme til. Jeg skal se, om jeg kan nå at fange alle de her animerede film inden for en overskuelig fremtid, men de her kortfilm inden for en overskuelig fremtid, måske lave et show om dem, men det ser vi lige på til den tid. Under omstændigheder, der har vi simpelthen den første danske nominering, og det er jo super fedt. Det kan være nogle gange lidt svært at finde de her kortfilm, men man kan da sige så meget, at den anden film, eller den tredje film, der er nomineret her i kategorien, La Pupille, den er på Disney+. Så den kan man rent faktisk godt fange. Men de andre her skal vi lige have kastet os over og kigge lidt nærmere på. Der er en fra Irland, der er en fra Norge og en fra Luxembourg. Så det skal nok blive meget spændende at kigge nærmere på det. Og det betyder så altså, at der allerede nu er 10 film, der er
røget ud af som var shortlistet her, 10 kortfilm, og dem altså det var meget sjovt, for det er jo kortfilm fra hele verden, Spanien, Tyskland, Portugal og alt muligt andet halløj. Og der var flere af dem, der lød meget interessante, men de kommer altså ikke videre, og nu forsvinder jo sådan lidt ud i ingenting. Det er en lille smule synd, men det er the name of the game. Alright, videre til næste kategori. Vi gør jo det her sådan relativt hurtigt. Jeg skal lige have styr på alle mine papirer her i baggrunden. Alrighty. Næste kategori er bedste animeret kortfilm. Der har vi de fantastiske titler her. The Boy, The Mole, The Fox and The Horse. The Flying Sailor. Ice Merchant. My Year of Dicks. Hov, der var den. Dammit, den var nomineret. My Year of Dicks. Fantastisk. Og sidste nominerede film her blandt de animerede kortfilm er An Ostrich Told Me The World Is Fake, and I Think I Believe It. Holy crappy patty. Det er altså, det er en meget god blanding. Den første film der, The Boy, The Mole, The Fox and The Horse, det er en 32 minutter lang film, og den ligger rent faktisk på Apple Plus, så den kan man se der allerede nu. The Flying Sailor er en kanadisk film, den ligger også på nettet i komplet udgave. Og My Year of Dicks er en 24 minutter lang film fra Island, eller islandsk produceret det blandet, den ligger også på nettet. Og den sidste der, An Ostrich Told Me The World Is Fake, and I Think I Believe It, ser helt absurd fantastisk ud. Det ligner The Matrix lavet som stop-motion animationsfilm. Forstået på den måde, at vi har en stop-motion animeret figur, der finder ud af, at hans verden er fake. Det ser så genialt ud i traileren. Den er kun 11 minutter lang. Jeg håber, det bliver den, der vinder. Men ja, jeg har ikke set hele filmen. Det kan være, den ikke holder. Men det vender vi altså tilbage til senere, når vi laver en stor gennemgang. Men den er en, man skal holde øje med. An ostrich told me the world is fake, and I think I believe it. Fantastisk titel. Alrighty, og bare lige for en god ordens skyld, hvis man sådan kigger ud over, hvad der ellers var her af de film, der ikke går videre i ræset af de animerede film, så var der altså ikke den der store Disney-Pixar-ting eller sådan noget, som der ofte er, som er sådan hotte favorit. Det er ligesom, der ikke var sådan en animeret kandidat i år. Der var nogle andre sjove ting, sådan noget, som for eksempel den film, der hedder Save Ralph, og som rent faktisk kun er 4 minutter lang og kan findes online, som er lavet som om det er et interview med en kanin, der er forsøgskanin, decideret, og han skal teste ting i et laboratorium, og han ser helt forfærdeligt ud, hans ene øje er blind i det ene øje og sådan noget. Det ser håbløst ud, og det er så Ricky Gervais, der lægger stemme til intervieweren, og Taika Waititi, tror jeg det er, der lægger stemme til kaninen, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og den kan man altså finde fuld online, Save Ralph. Den går ikke videre i ræset, men den er værd at tjekke ud alligevel, værd at finde frem til. Så er det. Alrighty. Sidste kategori er kortfilmene her. Der har vi bedste dokumentar kortfilm. Og her er de nominerede. The Elephant Whisperers. Haul Out. How Do You Measure a Year. The Martha Mitchell Effect. Og A Stranger at the Gate. Og lad os lige hurtigt få overblik over dem. The Elephant Whisperers og The Martha Mitchell Effect. De er begge to på Netflix. Så den kan man se der. Haul Out kan man også finde online, og det kan man også med Stranger at the Gate i komplet udgave. How Do You Measure a Year kunne jeg ikke lige i første omgang i hvert fald finde. Men hovedparten af de her har man simpelthen adgang til allerede på nuværende tidspunkt. Igen, vi går lidt mere ind i dem i anden omgang her, når vi laver en stor Oscar gennemgang. Men det er i hvert fald lige det første store overblik, jeg har fået dem her over de her 5 dokumentar-nomineret kortfilm, og det betyder så altså, at der er 10 film, der allerede nu er røget ud af ræset, og det er nogle af dem, der virker meget spændende, sådan noget med American Justice on Trial, om en retssag mod en Black Panther-leder i 1968, der er adskillige andre af dem, der lyder meget cool. The Flag Makers for eksempel kan man finde på Disney Plus. Den ligger der i fuld udgave, hvis man vil se den. Lyder meget cool. Og 38 at the Garden, som handler om Jeremy Lin,
basketballspilleren, den ligger også fuldt ud på HBO Max. Så ja, selvom de altså ikke går videre i ræset, de her de 10 film, der var shortlistet, men ikke blev nomineret, selvom de ikke går videre, så kan det nogle gange godt betale sig at lige tjekke op på dem, fordi der kan være nogle interessante små dokumentarer der, som altså er tilgængelige online, og som er til at se. Så blandt New York Times har sådan en portal, hvor de lægger en masse af dem op, eller jeg ved ikke, om de finansierer dem, eller hvad de gør, men de er i hvert fald til at finde mange af dem. Alrighty, det var de tre kortfilmkategorier. Vi går videre til bedste dokumentar spillefilm. Her er de nomineret All That Breathes, All the Beauty and the Bloodshed, Fire of Love, A House Made of Splinters og Navalny, hvordan man end siger det. Under omstændigheder, det er de fem, der er nomineret. Og det vil så betyde, der kommer ikke det her store rekordhaløjse, som vi havde sidste år med Flugt, der er nomineret i flere kategorier og sådan noget. Og en af dem, der var dansk produceret, The Territory, den er altså også røget ud i svinget nu. Men A House Made of Splinters er rent faktisk dansk produceret, så den kan vi godt lidt tage på os. Så det er faktisk anden danske Oscar-nominering sådan i den her omgang. House Made of Splinters-dokumentaren, som jeg ikke ved, om man kan se noget sted lige i skrivende stund her, men det skal vi nok finde ud af snart. Så det er jo meget interessant. Alright, videre i kategorierne. Igen, vi gør det her relativt hurtigt. Så har vi bedste animerede spillefilm. Her har vi Guillermo del Toro's Pinocchio, Marcel the Shell with Shoes On, yes! Puss in Boots, The Last Wish, The Sea Beast og Turning Red. Og det betyder jo så altså, at der ikke er blevet plads til sådan noget, der er super mystisk eller lille underligt, som skulle snige sig ind for sådan G-Kids eller sådan noget, den stil der. Sea Beast er vist Netflix, Turning Red er jo er Pixar eller Disney, en af delene i hvert fald. Og de andre er også relativt store. Pinocchio er jo også Netflix-finansieret, så ingen Minions, ingen Wendell and Wild for Netflix, ingen Apollo 10,5, som jo ellers kæmpede for at blive anerkendt som en animeret film, fordi det er den her rotoscoping-teknik. Den kom altså ikke videre alligevel i ræset, og det gør sådan noget som Lightyear og The Bad Guys, altså nogle af de her større animerede film, det gjorde de heller ikke. Heller ikke Mad God, Phil Tippett's stop-motion animerede ting, den gik videre. Den var heller ikke særlig god, det var en mærkelig ting, men sådan det. Det var de animerede spillefilm der, ja. Så går vi videre til de to musikalske kategorier her. Vi har bedste sang, lad os starte med den. Der har vi de fem nominerede er Applause fra Tell It Like a Woman, den er tekst og musik af Diana Warren, Hold My Hand fra Top Gun Maverick, tekst og musik af blandt andet Lady Gaga, Lift Me Up fra Black Panther Wakanda Forever, der er blandt andet sådan noget som Rihanna, der har skrevet med på musikken, og Ryan Coogler, altså instruktøren af filmen, har også skrevet med på både tekst og musik. Så er det Natu Natu fra Triple R, eller RRR, den indiske kæmpe musicalfilm, og der var godt nok mange, der klappede, da den Oscar-nominering den blev annonceret, fordi det var folk altså glade for. Derudover så er den sidste nominerede sang er This Is A Life fra Everything Everywhere All At Once. Og ja, så er ræset så kogt ned for de 15, der blev shortlistet, og det betyder så, at sangen for Avatar går for eksempel ikke videre. Der var en sang i Guillermo del Toro's Pinocchio, den går ikke videre. En Selena Gomez sang, der ikke går videre. Og ja, så det er jo som det er, simpelthen. Alrighty. Jamen, og bare lige for en god ordens skyld, hvis man ikke, den der Applause, den første sang der jeg nævnte, fra den her film, der hedder Tell It Like a Woman. Det er en Tell It Like a Woman antologifilm. Med kvinder, historier om kvinder, der både foran og bag ved kameraet er der også kvinder, og det er så 7 små mini-historier, der er filmet over det hele verden, og så er de sat sammen til den her film, Tell It Like a Woman. Mere har jeg ikke noget at få tjekket op på den, men det så rent faktisk meget interessant ud, så det kunne godt være, at jeg skulle se, om jeg kunne få fat i den på en eller anden måde. Alrighty, det leder os videre til sidste kategori, første batch her, og det er bedste musik. Her har vi All Quiet on the Western Front, Babylon, The Banshees,
The Banshees of Inisherin, Everything Everywhere All at Once og The Fablemans. Og det betyder jo altså, at så får John Williams sin 48. Oscar-nominering i kategorien bedste musik. Han har nogle flere for bedste sang og noget adapted score og sådan noget. Men det her adapted score, ja. Og det er hans bedste, det bedste score-nominering her, vi snakker nu. Og der er det hans 48. nominering, John Williams, som selvfølgelig har skrevet musikken til Spielbergs film The Fablemans. Og så er det også meget sjovt, at vi ser sådan noget som All Quiet on Western Front, altså en tysk film, der dukker op i musikkategorien her. Den fik stor støtte, den film. Den kommer vi til at sige en hel række flere gange her i den her gennemgang her. Men det betyder altså igen, bare lige værd at bemærke, at der er ikke noget til Avatar-scoret. Der er ikke noget til Black Panther eller She Said for eksempel, som havde et super fedt score, og der var nogen, der slet ikke var med i på shortlisten her, altså Batman-scoret var jo slet ikke shortlistet, og ja, sådan er det, og igen, som jeg også tror, jeg nævnte sidst, Bones and All og Empire of Light, skrevet af Trent Reznor og Atticus Ross, de scores var slet ikke med i konkurrencen, fordi vi slet ikke shortlistet, så det. Alright, det var første batch af kategorier. Vi trækker lige vejret, og så går vi videre til næste batch. The F-18 NATOPS contains everything they want you to know about your aircraft. I'm assuming you know the book inside and out. Damn right. Yeah. Damn straight. You got it. So does your enemy. And we're off. But what the enemy doesn't know is your limits. I intend to find them, test them, push beyond. Today we'll start with what you only think you know. You show me what you're made of. Så er vi klar til næste batch af kategorier her i de duk friske Oscar nomineringsannonceringer her, som vi lige var igennem. Næste kategori hedder bedste lyd, og her er de nomineret All Quiet on the Western Front, Avatar The Way of Water, The Batman, Elvis og Top Gun Maverick. Yeah, sidste nævnt er jeg rigtig glad for. Det betyder ingen bedste lyd nominering til dokumentaren Moon Age Daydream, som ellers kunne være sjovt, for det havde været lidt sådan en recordbreaker. Heller ikke noget lydnominering til Everything Everywhere All at Once, eller Black Panther, Wakanda Forever, eller Babylon, som var shortlistet. Så ja, der er jo ikke så meget at sige til det andet, end at lige bare lige minde om endnu en gang, at grunden til, at vi har 23 kategorier og ikke 24, det er jo, at de to lydkategorier blev kombineret til én pris for nogle år siden. Så nu har vi bare bedste lyd. Det er også lidt nemmere at have med at gøre. Næste kategori på listen er bedste makeup og hår. Her har vi All Quiet on the Western Front, The Batman, Black Panther, Wakanda Forever, Elvis og The Whale. Så desværre ikke nogen David Cronenberg-nominering til Crimes of the Future, og ikke noget til Blonde for eksempel, som jeg også havde interessant makeup. Og det er meget sjovt, fordi det gik først lige op for mig, da jeg sad og lavede min topliste over årets bedste film. Egentlig havde jeg da godt set den bedste make-up-nominering til X, altså Ty West's X. Jeg synes faktisk, det var fremragende make-up, der var i den film. Men ja, sådan er det. Vi må tage os til takke med de andre her, og det er selvfølgelig All Quiet on Western Front, er selvfølgelig en masse special make-up effects. Batman har jo også total transformering af Colin Farrell til The Penguin, om jeg så må sige, og The Whale har jo også en stor transformeringsjob i form af hovedrolleindehaveren der, der jo er meget obese og har fået kæmpe makeup på det, så ja, mere snak om det senere, når vi laver den ordentlige store gennemgang, men det er i hvert fald de nominerede. Det bringer os videre til kategorien bedste kostymer. Her har vi de fem nominerede er Babylon, Black Panther, Wakanda Forever, Elvis, Everything, Everywhere, All at Once, og Mrs. Harris Goes to Paris. Okay, fint nok.
Og det betyder ingen nominering til sådan nogle af de her periode-ting, som The Fablemans, eller Till, eller, og ikke noget til nogle af de her action-ting, som The Batman, eller Woman King, Glass Onion, alle de her ting, som man måske kunne forestille sig at nominere. Så, og heller ikke sådan noget som Death on the Nile, som jo også havde super flotte kostymer. Det kunne jeg da godt have undet den, men nej, det finder vi ikke her. Mrs. Harris Goes to Paris er sådan svagt bevidst om, at jeg vidste ikke rigtigt, om den ville komme ind i den konkurrence. Men det gør den altså. Alrighty, og så er det værd at bemærke, at Catherine Martin altså er en af de nominerede på den her for sine kostymer til Elvis. Hende vender vi tilbage til lidt senere, det kan jeg godt afsløre. Videre i kategorierne. Jeg skal lige have styr på papiret her. Alright, vi har bedste scenografi, eller production design. All Quiet on the Western Front, Avatar, The Way of Water, Babylon, Elvis og The Fablemans. Ikke noget her til Black Panther eller Everything Everywhere All at Once, så sådan er det. Og hvis man lige kigger på Elvis, så vil man konstatere, at production designet blandt andet er af Catherine Martin. Så hun har altså scoret et par Oscar-nomineringer i år her. Det var meget cool. Og jeg kan huske, du kan ikke huske, om den første Avatar rent faktisk blev nomineret til bedste scenografi. Jeg tror i hvert fald, at den blev i hvert fald ikke nomineret til bedste kostymer. Men James Cameron, han brokkede sig jo lidt over situationen i forbindelse med ekstra materiale til Avatar. Det har lavet en stor gennemgang af den, der sad og så ekstra materiale igennem. Og han sagde det der med, at alle kostymerne for eksempel var lavet rigtigt, før de blev lavet i computeren. Sådan så, at der var costume design, der sad strikket og vævet og gjorde ting og sagde om de her Avatar-kostymer, for at få dem til at se rigtigt ud, før de blev lavet i computeren. Og derfor ville han gerne have, at folk så på den her computeranimerede film som en legitim konkurrent i scenografi og production design og kostymer og kategorierne, simpelthen fordi, at der er rent faktisk lavet rigtige kostymer og production design til de her film, selvom de ender som CGI. Så det var hans pointe i hvert fald. Det er også en valid point, men de dukker altså op her i production design teamet fra Avatar The Way of Water. Det bringer os videre til kategorien bedste visuelle effekter. Her har vi All Quiet on the Western Front, Avatar The Way of Water, The Batman, Black Panther, Wakanda Forever og Top Gun Maverick. Ja, hvad har de dog lavet af effekter i Top Gun Maverick, når de skød det hele i rigtige fly? Jamen altså, det er jo ikke til at vide. Og det betyder altså sådan noget som Fantastic Beasts og Doctor Strange og Jurassic World-filmene, de ikke kommer til at gå videre. Og det er jo værd at bemærke, at sådan en film som Everything Everywhere All at Once aldrig var shortlistet i den her kategori bedste effekter. Og det var sådan nogle af de her virkelig grimme, som Black Adam og The Gray Man heldigvis heller ikke, men sådan er det. Meget, meget sjovt igen at se den tyske All Quiet on the Western Front, den dukker altså op her. Men det er også en Netflix-film, de har kørt en heftig kampagne på den. Jeg ved ikke, om det her er en done deal, og det bliver Avatar, der løber sted med prisen. Jeg håber det virkelig ikke, men det må vi se til den tid. Videre i kategorierne. I næste kategori, den hedder, kan vi lige have fat i papirerne, bedste klipning. Og her er de nomineret The Banshees of Inisherin, Elvis, Everything Everywhere All at Once, Tar og Top Gun Maverick. Og der er misset All Quiet on the Western Front godt nok en nominering, og det betyder altså, The Fablemans fik heller ikke en nominering, så Michael Caine, han blev ikke nomineret, selvom han stadig klipper Spielberg-film, han blev ikke nomineret i den her omgang. Det gjorde sådan en vild film som Babylon og RRR heller ikke, og Avatar The Way of Water, som James Cameron jo selv er klipper på, rent faktisk listet som klipper på, den blev heller ikke nomineret til bedste klipning. Men sådan er det. En ting, vi skal nævne her, er selvfølgelig, at The Banshees of Inisherin er klippet af Mikkel E.G. Nielsen, dansk klipper. Og det betyder, at det er vores tredje danske Oscar-nominering i den her omgang. Det vi kan godt kalde det her en dansk Oscar-nominering, det synes jeg godt, vi kan. Så det er jo super fedt, at vi har folk med tre forskellige kategorier, og det gør Oscar Night lidt sjovere. Det er fantastisk. Og jeg har set The Banshees of Inisherin i mellemtiden, og det skal vi nok snakke mere om i de kommende shows. Den er fan-fucking-tastic. Så det. Alrighty. Sidste kategori i det her batch, det her andet batch af kategorier, det er bedste fotografering. Der har vi All Quiet on the Western Front, Bardo, Elvis, Empire of Light og
Top Gun Maverick. Det betyder så, at den her kategori matcher American Society of Cinematographers med 4 af priserne. All Quiet on Western Front er med her. Det var ikke ASC-nomineret. Og det betyder til gengæld, at The Batman, skudt af Greg Frazier, som var ASC-nomineret, ikke blev Oscar-nomineret. Og igen, værd lige at bemærke, at Avatar The Way of Water ikke er med her. Skudt af Russell Carpenter. The Fableman, skudt af Janusz Kaminski, er ikke med her. Og Everything Everywhere All at Once, som jeg ellers troede folk synes var ret imponerende visuelt, den er altså heller ikke med her. Men til gengæld så er Elvis altså nomineret for bedste fotografering. Det betyder, at for tredje gang nogensinde, all time, en Oscar-halløj, der har vi altså den tredje kvinde, der er nomineret til bedste filmfotografering. Det var jo Ari Wagner for Power of the Dog og Rachel Morris for Mudbound. Undskyld, det er de tre kvinder her, der er nomineret for bedste fotografering ever. Og det er så kun tredje gang, det sker nu med Mandy Walker. Og så skylder vi også lige Roger Deakins klap på skulderen. Han er simpelthen den mest nominerede levende fotograf nogensinde, med 16 nomineringer nu. Og rekorden er 18. Og så det vil sige, der er faktisk chance for, at han kan overgå det, inden han er all said and done. Fordi han er jo stadigvæk meget aktiv, Roger Deakins, og laver insane flot arbejde. Så det er meget, meget spændende. En god kategori, synes jeg. Jeg håber selvfølgelig, at Top Gun Maverick vinder det, men det behøver den ikke at gøre for min skyld. Det er ikke sådan, at jeg er super investeret på den måde. Det var sjovt at se Roger Deakins vinde. Det var sjovt at se en kvinde vinde for bedste fotografering. Og jeg har ikke fået set All Quiet on Western Front endnu, men jeg har lavet mig fortælle den super flot. Det kunne også være fedt, hvis den vandt en udenlandsk film for bedste fotografering. Alrighty, lad os lige tage træk vejret igen, og lad mig få styr på mine notes her, og så kommer vi tilbage med tredje og sidste batch af nomineringer. Pain, Tanjo. Is Colin not with you? No. Colin's always with you. I know. Did you not knock for him? I did knock for him. Well, where is he? He's just sitting there. Sitting there doing what? Sitting there doing nothing. Smoking. Have you been rowing? I don't think we've been rowing. Sounds like you've been rowing. It does sound like we've been rowing. Will I try him again? That'd be the best thing. Tredje og sidste gruppe af nomineringer her starter med en af de store, i hvert fald i danske øjne. Det er bedste internationale film, tidligere kendt som bedste udenlandske film. 92 film blev sendt ind, 15 blev udvalgt. Danmark var blandt de 15 udvalgte. Lad os se, om vi også er blandt de 15, de 5 nominerede her. De nominerede i kategorien bedste internationale film er All Quiet on the Western Front fra Tyskland, Argentina 1985 fra Argentina, Close fra Belgien, EO fra Polen og The Quiet Girl fra Irland. Så ingen dansk nominering til den ikke spor danske Holy Spider. Og en anden ting, der er værd at bemærke her, det er altså ingen nominering til Decision to Leave fra Sydkorea, som folk snakkede om kunne gøre det samme som Parasite og blive nomineret i alle kategorier. Well, jeg har ikke nævnt den endnu, og jeg kan uden at afsløre for meget, kan jeg så også godt afsløre, at jeg kommer ikke til at nævne den fremover, fordi den er overhovedet ikke nomineret. Den er fuldstændig ignoreret. Så det. Men ja, sådan er det. Så ingen dansk film i den her kategori i år, men altså, vi har 3 andre folk med, så det går nok alt sammen. Men ja, det vi kan glide med her i den her omgang, men sådan er det. Lad os gå videre til manuskategorierne. Vi starter med bedste adapterede manuskript. Der har vi All Quiet on the Western Front, Glass Onion, Living, Top Gun, Maverick og Women Talking. Og så vi skal lægge sådan en plade scratch på. Wait, what? Top Gun Maverick er nomineret til bedste adapteret manuskript. Oscar nomineret for bedste manuskript. Prøv at høre, det var min favoritfilm sidste år. Jeg elsker Top Gun Maverick. Jeg vil aldrig i livet nominere den for bedste manuskript, fordi jeg synes ikke, at ordets magt er ligesom noget, den har over sig. Og det synes jeg et eller andet sted, man skal have i godt manuskript. Man skal have den der, man skal man skal have dialogen også. Det skal ikke bare være godt spectacle og en god film ellers. Der skal altså også være noget klassisk dialog og noget interessant udvikling i dialogen. Det, altså, det,
Igen, jeg elsker Top Gun Maverick overalt på jorden, og jeg synes, det var en fantastisk film. Men jeg vil aldrig nogensinde nominere den til bedste manuskript. Det er sjovt at bemærke, at den tyske All Quiet on the Western Front er nomineret i den her kategori, og det er også fedt, at sådan en som Sarah Polley, hun har fået en Oscar-nominering for Women Talking, som hun har skrevet sit eget manuskript til. Og Sarah Polley, hun er dømt til at få en Oscar en eller anden dag, men det, jeg ved ikke, om det lige bliver med den her, men det er i hvert fald godt at se, at hun blander sig her i kategorien. Desværre så betyder den her liste af nomineringer jo, at der ikke er noget til She Said-manuskriptet, som jeg lidt havde håbet på. Og der var også nogen, der snakkede om, at der måske kunne falde en Oscar-nominering af til Marcel The Shell With Shoes On i den her kategori, men det er altså ikke sket, så det overrasker mig heller ikke, men sådan det. Det er bedste adapteret manuskript-kategorien. Vi går videre til bedste originale manuskript. Her har vi de nominerede. The Banshees of Inisherin, Everything Everywhere All at Once, The Fablemans, Tar og Triangle of Sadness. Og det vil så sige med andre ord, der er nominering til Steven Spielberg, som har selv officielt skrevet med på manuskriptet til The Fablemans. Det er jo ikke noget, han gør super tit, og der er altså en nominering til Ruben Østlund for Triangle of Sadness, som jo altså blander sig pludselig i Oscar-konkurrencen ret imponerende her. Men igen, ikke noget til Decision to Leave, som der var nogen, der foreslog. Ikke noget til Elvis. Der var nogen, der foreslog, The Menu kunne blive nomineret for bedste originalmanuskript. Den har jeg set efterfølgende, og den var insane, så den måtte meget gerne blive nomineret. Det skete altså ikke. Og så har vi The Banshees of Inisherin, som er nomineret, som jeg lidt af den, jeg håber, at den, der får den, fordi det er et fremragende manuskript. Så er den sådan det. Lad os gå videre i kategorierne. Vi er nået til skuespillerkategorierne. Vi har startet med bedste kvindelige birolle. Her har vi Angela Bassett, nomineret for Black Panther, Wakanda Forever. Hong Chau for The Whale. Carrie Condon for The Banshees of Inisherin, Jamie Lee Curtis for Everything Everywhere All at Once, og Stephanie Hsu for Everything Everywhere All at Once. Så ingen Carrie Mulligan-nominering for She Said, desværre. Det havde jeg lidt håbet på. Og heller ikke nominering til de mange skuespillere i Women Talking, som der også var snak om. Men sådan det. Og Angela Bassett ser ud til at lægge rimelig godt i svinget til at tage den. Men nu må vi se. Carrie Condon er i hvert fald også god i Banshees of Inisherin, så, og nu ser det ud som om, der er ikke nogen vej ud om. Jeg bliver nødt til at kæmpe mig igennem Everything Everywhere All at Once, selvom jeg er meget nødig vel, men ja, den tid, den sår. Alright, bedste mandlige birolle, lad os lige kigge på dem. Der har vi Brendan Gleeson i The Banshees of Inisherin. Vi har Brian Tyree Henry for Causeway. Så har vi Judd Hirsch for The Fablemans, Barry Keoghan for The Banshees of Inisherin, og Ki-Hee Kwang for Everything Everywhere All at Once. Så der var sådan lidt, der har den her kategori altså videt lidt væk fra SAG-nomineringerne, fordi Paul Dano var nomineret for The Fablemans til SAG-nomineringerne, og Eddie Redmayne var nomineret for The Good Nurse. Ingen af dem dukker altså op her, og ingen Tom Hanks for Elvis for eksempel. Han har lige fået en Razzie-nominering i stedet for, så ingen Oscar-nominering til ham. Og en af de store overraskelser i nomineringerne i den her omgang, det er altså Brian Tyree Henry for Causeway, som er den her Apple Plus-film, som ligger på Apple Plus nu, som man godt kan se, som jeg må indrømme, jeg har sprunget over, fordi jeg håbede, at den ikke ville blive nomineret til noget, men nu kan det godt være, at jeg bliver nødt til at se den, så det må I tage. Igen, den tid, den sår. Sådan er det. Videre til hovedrollekategorierne, der har vi bedste kvindelige hovedrolle. Det er Kate Blanchett for Tar, Anna de Armas for Blonde, Andrea Riseborough for To Leslie, Michelle Williams for The Fablemans og Michelle Yeoh for Everything Everywhere All at Once. Det betyder så, at de to SAG-nominerede Viola Davis for Woman King og Danielle Deadwyler for Till ikke bliver Oscar-nomineret i år. I stedet for så kommer Michelle Williams for The Fablemans ind, som var Critics' Choice-nomineret, så det er altså meget fint. Og så Andrea Riseborough, som folk har nævnt som en mulighed, det vil jeg godt indrømme, men det er godt nok ikke noget, der er højt op på listerne af muligheder for nomineret, men hun kommer sådan lige ind for højre og bliver nomineret. Og som jeg varslede i min anmeldelse tilbage i tidens morgen, da jeg anmeldte Blonde, Anna de Armas, hun fik
altså sin Oscar-nominering for den forfærdelige film Blonde, for at spille Marilyn Monroe. Det forstår jeg godt, men jeg synes ikke, det er en god idé alligevel. Sådan er det. Alright, lad os gå videre i kategorierne. Vi har bedste mandlige hovedrolle. Her er nomineringerne. Austin Butler for Elvis, Colin Farrell for The Banshees of Inisherin, Brendan Fraser for The Whale, Bill Nye for Living, Paul Mescal for After Sun. Det er de fem nomineringer. Og hvis vi kigger i forhold til SAG-nomineringen, så betyder altså, at Adam Sandler for Hustle ikke fik en Oscar-nominering, selvom han blev SAG-nomineret. Det betyder så, at jeg behøver ikke at se den film. Det er meget lettet over. Og ingen bedste skuespiller-nominering til Top Gun. Tom Cruise, Top Gun Maverick. Altså, hvis de giver den bedste manus, kunne de sagtens også give den bedste mandlige hovedrolle. Det synes jeg godt, vi kunne få. Er det for meget at bede om? Ja, we'll see. Og der er naturligvis ingen, der siger et ord om Will Smith-filmen Emancipation. Den er overhovedet ikke nævnt i den her forbindelse. Den var slet ikke nomineret. Og Tom Hanks' Man Called Otto var heller ikke særlig højt op i snakken, sådan er det. Det er rimelig, det er the usual suspects, der er der i der er nomineret i kategorien, også selvom vi lige har Paul Mescal med for After Sun. Han var trods alt Critics' Choice nomineret, så han er ikke sådan en total overraskelse, men det var rimelig forventet, i hvert fald de fire første var dem, der ville gå videre, så sådan er det. Jeg håbede på Tom Cruise til sidste, men so be it, det skulle ikke være det. Det betyder, at vi er nået frem til næst sidste kategori af årets Oscar-nomineringer, som netop er blevet offentliggjort. Vi har bedste instruktør. Her er de nominerede: Martin McDonagh for The Banshees of Inisherin, Daniel Kwan og Daniel Scheinert for Everything Everywhere All at Once, Steven Spielberg for The Fablemans, Todd Field for Tar og Ruben Östlund for The Triangle of Sadness. Ingen Joseph Kosinski for Top Gun Maverick, selvom han var DGA-nomineret. Det var Ruben Östlund, der tog hans plads. Og værd at bemærke, ingen James Cameron for Avatar, ingen Baz Luhrmann for Elvis, ingen af de kvindelige instruktører som Gina Prince Bythewood, hvordan man siger det, for Woman King, og ingen Sarah Polley for Women Talking. Og selvom de elsker filmen, så elsker de altså ikke All Quiet on the Western Front nok til at nominere Edward Bergen, eller Edvard Berger, eller hvordan man skal sige, at han er sikkert tysker, for et bedste instruktør. Den nominering har han altså ikke fået. Så be it. Det leder os frem til sidste kategori, bedste film. De nominerede til Oscar 2022, som vi jo skal kalde det, den 95. Oscar-uddeling. De nominerede til bedste film er All Quiet on the Western Front, Avatar The Way of Water, The Banshees of Inisherin, Elvis, Everything or Everywhere All at Once, The Fablemans, Tar, Top Gun Maverick, Triangle of Sadness og Women Talking. Så det. Det betyder altså, at hvis vi sådan lige kigger ned over det, der er ingen Black Panther her, Wakanda Forever, oppe i den her kategori. Babylon kom ikke med her, selvom der var nogen, der håbede på det. Den indiske RRR snød ikke, og akademiet sneg sig ind her alligevel. Ingen nominering til She Said, for eksempel. Sådan er det. Men hvis vi lige kigger ned over dem, der rent faktisk er nomineret for at producere de her ting, så er det jo bemærkelsesværdigt, at Tom Cruise rent faktisk er nomineret for Top Gun Maverick. Han er en af de fire listede producer under den film, officielt listet, så han er nu også nomineret for den her film. Og det er jo så, som jeg tror, jeg nævnte i forrige show, så er det altså hans fjerde Oscar-nominering, den første som producer. Og det er jo meget imponerende. Og hvis vi kigger under Elvis, så finder vi altså Baz Luhrmann nomineret der som producer, og James Cameron er jo også nomineret for Avatar som producer, men altså ingen af dem som instruktører. Og udover på Baz Luhrmann på Elvis, så finder vi også Catherine Martin, der vidste hans kone, hvis jeg ikke tager meget fejl. Så Catherine Martin, hun har jo altså nu et hav af nomineringer i forskellige kategorier i det her tilfælde, både bedste film og costume design og production design og sådan noget. Det er jo meget imponerende. Jeg ved ikke, om hun er den mest Oscar-nomineret i år, det må hun nærmest være, uden at jeg lige har kigget ordentligt på listen. Så, og bare lige for en god undskyld, Spielberg er selvfølgelig også nomineret for The Fablemans, og Frances McDormand er nomineret for Women Talking. Så sådan er det. Det er ellers en meget god liste her, og det betyder så, at
hvad jeg lige kunne forstå, jeg slog bare lige statsen hurtigt op. All Quiet on the Western Front er så den 8. ikke engelsksproget film, der bliver nomineret for både bedste international film og bedste film i samme år. Det altså Parasite vandt jo selvfølgelig begge to, og Drive My Car var nomineret sidste år, og Parasite er den eneste, der også har vundet begge to, men det er jo så altså sket et par gange nu her, at filmen nomineret begge kategorier. Det er meget imponerende. Og så havde Oscar også en liste, Oscar Akademiet også en liste, jeg ikke har fået tjekket op på, men jeg går ud fra, at den passer, over premieredatorerne på de her bedste film nominerede film. Og Everything Everywhere All at Once havde altså premiere 24. marts sidste år. Det er meget, meget sjældent, at en film hænger ved på den måde, og Top Gun Maverick var fra maj, og Elvis var fra juni, men ellers ligger de alle sammen sådan oktober, november, december, de film, der er nomineret til bedste film, fordi det er der, man skal lægge for at blive husket. Men folk husker altså Everything Everywhere All at Once, og det må jo betyde, at de elsker den højt, og jeg skal ikke gøre mig klog på hvorfor, men jeg kan bare konstatere, at det er tilfældet. Alright, lad os lige tage en lille hurtig pause igen, og så lad os kigge på oversigten over de nominerede film, og se, hvem der kommer bedst ud af ræset, sådan på nuværende tidspunkt i hvert fald med flest nomineringer. Det gør vi lige om et øjeblik. So sorry, I'm sorry. I'm just a little bit, you know. What? What? Well, I've got, you know, at the moment, so... What? I've got Aunt Irma visiting. Do you not like Aunt Irma? I've got an aunt like that. It's my term for my time of the month. Oh. Yeah. What time of the month? The weekend? No. Does Aunt Irma visit on the weekend? Moss? You know, it's high tide. But we're not on the coast. Moss! Closed for maintenance. Closed for maintenance? Moss! I've fallen to the communists. Well, they do have some strong arguments. Carrie! Moss! First scene in Carrie! Oh. Jamen, så har vi alle årets Oscar-nomineringer foran os, og vi kan lige danne os et lille overblik over, hvordan situationen ser ud. For det første, så er det jo værd at bemærke igen det her med, at vi har tre danske film eller nomineringer, tre danske positioner at gøre godt med i år. En kortfilm, dokumentarspillefilm og en bedste klipning-nominering til os, til lille Danmark. Det må vi godt kalde for vores, og det er super fedt. Ellers så lad os, hvis vi kigger ud over de film, der har fået flest nomineringer, hvad er så den film, der har fået flest, og hvad for en film har jeg sagt titlen på flest gange her i den her gennemgang? Jamen det er faktisk Everything Everywhere All at Once, der er nomineret til, der har 11 nomineringer, må jeg hellere sige det på den rigtige måde. Og så har vi All Quiet on the Western Front og The Banshees of Inisherin, der hver har 9 nomineringer. Så kommer sådan noget som Elvis med 8, The Fabelmans med 7, Tar med 6, Top Gun Maverick har 6, Black Panther har 5, Avatar, The Way of Water har kun 4, og Babylon har 3, Batman har 3, Triangle of Sadness har 3, The Whale har 3, og så fremdeles resten har 2 eller 1. Og hvis man sådan har fulgt med her undervejs, så betyder det altså, at der er ingen Oscar-nomineringer til den film, der hedder Armageddon Time, som var snakket om, skulle være en Oscar-contender i år. Der var ingen Oscar-nomineringer til Amsterdam, som jo var en dundrende fiasko. Der var ingen Oscar-nominering til Decision to Leave. Der faldt desværre ikke noget af til She Said, som jeg håbede på, at den kunne snige sig ind. Og The Woman King, som faktisk så ud til at lægge sådan godt i svinget måske på flere kategorier, blev også fuldstændig totalt ignoreret. Lille smule chokerende, specielt Woman King og Decision to Leave, at de blev totalt ignoreret, fordi dem har Oscar pundits snakket godt op, og spændende, og Decision to Leave kan lave en slags Parasite på årets Oscar-uddeling, og Woman King kan lave noget af Black Panther og blande sig i det, og sådan noget, en stærk kvinde og sort kvinde i hovedrollen, og actionfilm og sådan noget, den kan blande sig der. Nope, totalt ignoreret. Så, well... So it goes. Men nu har vi altså listen over de nominerede. Vi har de 23 kategorier på plads. Det hele er ræset sådan snævret ind til det maksimale, sådan så at nu kan vi sætte os ned og fokusere lidt mere på de film, der rent faktisk er nomineret, og blandt andet de her kortfilm og sådan noget, dokumentarfilm og sådan noget. Der kan vi, ja,
det er lidt mere overskueligt, når der kun er fem og i de der kategorier, og nu har vi overblikket, det store forkromede overblik, og så vil jeg selvfølgelig prøve at se, om jeg kan fange nogle af de her film, jeg ikke har snakket om tidligere, og se, om jeg kan nå at anmelde dem her i perioden mellem det her show og så Oscar, selve Oscar-uddelingen. Det er i hvert fald planen. Selve Oscar-showet løber jo stablen natten til søndag den 12. marts, som det plejer at være. Så er det søndag nat, og det vil sige, det starter ved 23:30-tiden med rød løber og opvarmning og sådan noget, så er det hen omkring 2-tiden, at selve showet starter. Altså 2-tiden mandag morgen. Så man sørger for at tage fri mandag den 13. Det gør jeg i hvert fald. Men, nu er Oscarshowet ræset i gang for alvor. Nu er det virkelig sidste opløbet af Oscar-ræset i gang. Det bliver fantastisk. Jamen, det bliver super fedt. Jeg glæder mig virkelig til det. Jeg er blevet pumped her af at sidde og se, og Oscar-nomineringerne bliver offentliggjort live. Det var en god ting. Det var sjovt. Det, nu gør de jo på alle mulige formater med YouTube og Facebook og alt sådan noget, så man kan følge med i det. Det var ikke altid, man kunne det før i tiden, men det er virkelig blevet streamlinet efterhånden. Hele nomineringsprocessen om shortlister og alt det her annoncering af nomineringerne, det er fantastisk. Det er rart at følge med i Oscar-ræset nu om dagen. Der er styr på det. Så bare lige for at kigge hurtigt mod fremtiden, altså jeg ved ikke rigtig, hvornår vi laver næste I Kassen talkshow. Jeg går ud fra, at der bliver plads til et imellem det her og så den store gennemgang af Oscar-ræset, så vi laver en uges tid eller to før Oscar Night. Men jeg ved det simpelthen ikke på nuværende tidspunkt, hvad det bliver, om det bliver. Hvis jeg kan få samlet alle kortfilmen, så prøver jeg at lave et show om dem. Hvis jeg ikke kan det, så finder jeg på noget andet. Det må vi bare tage, som det kommer, simpelthen. Så det. Jeg tror faktisk, at det var, hvad der var at sige i den her omgang. Husk nu at gå ind på ikassenshow.dk for at se show notes til den her episode. Det kan så også se, hvilken lydklip jeg har brugt undervejs, hvis man har lyst til det. Og der er også den her kontaktformular, som kan sende en besked til mig med ris, ros og forslag. Så er Oscar 95. 20. Oscar-ræs virkelig, virkelig i gang, så nu er det tid til at nørde en masse Oscar ind til midten af marts. Ah, I love it. Det var ordene for denne her gang. Mit navn er David Bjerre. Du har lyttet til I Kassen Talks, og jeg har kun én ting tilbage at sige. It's a wonderful night for Oscar, Oscar, Oscar. Who will win? Up now, the nominees for Best Animated Short Film. The Boy, the Mole, the Fox and the Horse. The Flying Sailor, Ice Merchants, My Year of Dicks, and An Ostrich Told Me the World is Fake and I Think I Believe It. No comment. Here are the nominees for performance by an actor in a supporting role.